Lad os gå i gang med lidt om generelt, hvordan situationen er. Nu har vi taget staten med. Det er jo egentlig den offentlige sektor, vi vil tale om i dag. Men staten er på mange måder førende i forhold til at analysere og sætte rammer og regler op på IT-området i forhold til styring. Så derfor så kommer der lidt nogle pointer, som kommer fra staten, fordi det er egentlig der, hvor der er mest data at hente. Men må ikke meget af det også gør sig gældende for resten af den offentlige sektor. I oktober sidste år, tror jeg det var, der udkom blandt andet en redegørelse fra Finansministeriet, og der prøver vi at tage nogle af de tal med, som kigger på styringen af økonomien. Og en af de ting, der er en konklusion, som vi kommer ind på om lidt her også, det er, at sjovt nok er omkostningerne til IT, det har været stigende over en årrække. En anden pointe, det er, at omkostningerne centraliserer sig omkring nogle få ministerier, og det afspejler nok den måde, altså hvor den store digitalisering er, men også den måde, man har organiseret IT på, i hvert fald i staten. Og når man bryder økonomien op, så er den enkelt post, kan man sige, der fylder mest, det er stadig personaleomkostningerne. Men hvis man ser det i det store billede, så er det faktisk de eksterne omkostninger, der ligesom har den største omkostning. Og det giver jo god mening, fordi der er rigtig mange kontrakter og eksterne leverandører osv. på IT-området, i forhold til hvis der havde været en folkeskole for eksempel. Og så kan man sige, at den sidste ting, det er, at det er et komplekst billede. Der er rigtig mange IT-projekter, der kører, og der er rigtig mange systemer. Og især de store IT-projekter, der bliver kompleksiteten så stor, at det er meget svært at styre økonomien, og den tit skrider. Så det er mere forbrudt kompleksiteten ned, så man kan sætte ind og styre det. Og det billede er vel sådan også gældende for alle andre offentlige myndigheder og kommuner, og sådan måske det bare i en anden grad, ikke? Ja. Det tænker jeg i høj grad. Og altså min erfaring, når jeg har været rundt nu både i regioner og kommuner, og også i staten og statslige institutioner eller virksomheder, der kan man sige, at det, at staten har så mange værktøjer og rammeværk, det gør, at de på sin vis er måske lidt foran. Og det er i hvert fald et mere differentieret billede, når man kommer rundt i de andre offentlige institutioner. Men at staten også, og det kommer vi også ind på om lidt, stadig har udfordringer med at få brugt økonomien ned på en måde, så man faktisk kan følge med i, om man bruger pengene effektivt. Så hvert år, en ting er det her statistik, som Finansministeriet jo har taget fat i, men vi laver også statistik, og det har vi gjort i et par år. Her har vi lige taget tilbage fra 18 med. Vi laver det her årlige markedsoverblik om, hvad der egentlig sker på det danske IT-marked. Og en af de ting, vi blandt andet ser på, jamen, det er jo bare den samlede omsætning. Og det er det jo sådan lidt den generelle, altså den helt store ting. Men hvis man kigger på grafen her, så underbygger det i hvert fald pointen om, at jamen, IT-omkostningerne stiger. Altså omsætning på det danske IT-marked er steget med 14% om året siden fra 18 til 23. Og nu har vi lige taget udgangspunkt i, hvis vi ser her bag os, prøv lige at fjerne os, kan man sige, jamen med en 63% stigning fra 18 til 21 i omsætning generelt. Og det er jo både private og offentlige, bare lige for at tage det med, ikke? Og det er selvfølgelig drevet af forskellige ting og på forskellige områder, og noget af det er ekstern, eller altså det er det jo alt sammen ekstern, kan man sige, men det er jo også imellem private og sådan. Så det her, det er et bud på, og der er selvfølgelig, som alt sådan noget, det er jo nogle store tal, og man skal selvfølgelig ikke tage de her tal ned og sige, jamen så er det også gældende for hver enkelt offentlig myndighed, eller for hver enkelt privat, men det store hele er der i hvert fald ingen tvivl om, at jamen, markedet og omsætningen er steget markant, primært drevet af efterspørgslen, fordi priserne er jo faktisk faldet i mellemtiden. Den graf kommer lidt senere, ikke? Men og det er jo markant, og det er jo klart, at man måske som CFO, hvis man ikke helt forstår efterspørgslen, sidder og siger,
det her område, hvorfor er det, det bliver ved med at stige? Altså, hvorfor er det, vi skal bruge flere og flere penge? Når jeg bliver ramt af besparelser alle mulige andre steder, så det her det er et område, hvor vi bliver ved med at skulle poste flere penge i. Ja, jeg synes i hvert fald, der er gået, man kan sige, hvor IT måske for 15-20 år siden var noget, der foregik ned i et hjørne. Med den risiko, både sådan i forhold til IT-sikkerhed og så videre, men også i forhold til den økonomiske, muligheden for i virkeligheden at overholde sine budgetter. Så kan man sige, så er det jo rykket helt ind nu her. Hvis ikke du har styr på dine IT-omkostninger, jamen du har et stort projekt, der skrider, jamen så pludselig så kan man faktisk komme i store problemer med at overholde sine budgetter. Så det er risiko og væsenhed, der er den rykket op. Og jeg tror, at den her graf den viser, at det nok kommer til at stige, hvis der er nogen, der også vil ved med at købe. Men stigningen har været der, må ikke den fortsætter. Hvis vi går videre på næste slide, så kan man sige, hvis vi oversætter det ned i den offentlige sektor, og hvor vi før havde leverandørernes, hvad der blev købt hos leverandørerne, så kan man sige, her er der så, hvad man bruger af udgifter i staten igen. Og der kan man sige, der er været fra 18 til 21 en stigning på 23%, og det understøtter jo sjovt nok den anden side, nemlig også, der er nogen, der køber de ydelser, og at her staten, men må ikke det er sådan også i kommuner, regioner og andre offentlige organisationer, at IT-organisationerne eller IT-udgifterne bliver ved med at stige. Og altså 23% på 4 år, det er relativt meget, især hvis den stigning den fortsætter. Så bliver behovet for at kunne styre og effektivisere de her omkostninger større. Nu har vi så en lille ekstra graf med den orange. Det er jo sådan en lille biting, men når man nu er i staten, så kan man sige, at der har været en generel stigning, men det skal også siges, at især Skatteministeriet, der har haft en række store udviklingsprogrammer, har selvfølgelig drevet en uforholdsmæssig stor del af det her. Ja, vi har jo alle hørt om de udviklingsprojekter, der er der. Ja. Og man kan sige, i forhold til det der med, at det før var noget, der foregik i et hjørne, så er det samme generelt i danske organisationer, hvor det var en hygiejnefaktor før, og nu lige pludselig er blevet en konkurrenceparameter, hvor god du er til at udnytte IT. Så er det jo det samme i forhold til at være effektiv i det offentlige, at man formår at implementere det her, altså digitaliseringen ordentligt. Så jeg tror heller ikke, vi kommer med og sidder her og siger, jamen det her det er jo også for dårligt, at det er steget. Det er jo klart, det stiger. Det er jo altså værdien af det her er jo langt større end det, vi ser her. Men i og med, at der er så stor en stigning, må man også forvente, at noget måske er gået lidt for hurtigt. For det er svært at få ting effektiviseret hurtigt nok, når man hele tiden implementerer nyt og hele tiden udvider de her områder. Ja, og man kan bare sige, budget overskridelse på 10% er en ting, når det er i 2018, det er en anden ting, når det er 2021, og det er formentlig et endnu større billede nu her. Ja. Skal vi have videre på det næste? Ja, men der er så meget, vi skal nå. Så. Når vi lige kigger ned i, og det var tilbage til pointen med, at udgifterne er centreret omkring nogle store aktører. Så man kan sige, hvis man tager den graf, der i virkeligheden er over til højre, så kan man se, det er der, hvor vi sidder, der kan man se, at det, i staten er der mange, der har udgifter til IT, og man kan også se, at det især er centreret omkring Skatteministeriet, Justitsministeriet, Forsvarsministeriet og Finans og Sundhed. Det vil sige, at det er nogle enkelte aktører, der har et rigtig stort IT-budget. Grafen over til venstre, den viser så, at der, hvor det er steget mest, det er ikke hos de små, men det er faktisk hos de store. Og det tyder på, at den her, at udgifterne i hvert fald hos nogle af de store aktører, at det er endnu mere vigtigt for dem måske at have styr på økonomien eller kompleksiteten stiger i de udgifter, de har. Ja. Yes, at skulle styre en økonomi på flere milliarder inden for, bare for IT, ikke? Det kræver noget af en organisation, ikke? Ja, men også at potentialerne, hvis man kan spare nogle penge, begynder at blive relativt store. Kan man tage 5-10% på en milliard eller en halv milliard, så begynder det faktisk at være noget, der er interessant at komme efter. Ja, meget. Så yes.
Lidt mere statistik? Ja, jeg synes egentlig, den her er interessant på to måder, kan man sige. Det er igen Finansministeriet, der har prøvet at bryde økonomien op i, hvad er det så for nogle omkostninger, man så nu er det taget i 21, hvad for nogle omkostningskategorier er det så, man bruger pengene på. Og det interessante er, at den første pointe er, når man kigger her, så er det personaleudgifter eller intern løn, der er den største med 28%. Pointen er selvfølgelig, at rigtig mange altså den største enkelte kategori er lønomkostningerne. Det vil sige, at der er relativt mange penge, cirka 3/4, der bliver brugt på de eksterne omkostninger. Så ud fra et 80-20-perspektiv er det selvfølgelig mest interessant at kigge på de eksterne omkostninger. Den anden pointe, jeg synes måske er mindst lige så interessant, det er, at det her det er jo sådan et rodet billede, hvis man skal være helt ærlig. Og den transparens, der er her, kan være svært at i virkeligheden lave analyser på og styre på. Ja. For en ting er IT-udvikling, det er jo en aktivitet, som kan både bestå af for eksempel nogle eksterne konsulenter, hvis der er nogen, der hjælper til med det, eller nogle eksterne leverandører. Men det kan jo også godt være, at man har noget personale ansat. Og derfor så roder det her billede måske en lille smule sammen i forhold til altså udgiftstype eller art, og så den aktivitet eller det, man laver. Så jeg tror, at man kan sige, at det her det viser måske, at hvis det er transparensbilledet, og man bruger så mange penge, og det stiger, så kan der i hvert fald på et behov for at få skabt øget transparens, så man i hvert fald er sikker på, hvad er det egentlig pengene bliver brugt på, så man kan optimere de rigtige steder. Ja, det taler jo altså også bare, altså når man kigger lidt dybere i den her statistik, kan man jo sige, at det bygger jo virkelig på lidt manglende transparens. Ikke? Ja. Altså, og det er jo fair nok, det er jo det sted, man står, men det siger også noget om, hvad staten har, eller centraladministrationen har af muligheder for reelt at dykke ned i de forskellige områder. Ikke? Og det er jo et område, vi mener, man bør dyrke endnu mere. Ikke? Altså det der med at få styr på, hvad er det egentlig pengene går til, og få det registreret ordentligt og alt det der. Og man kan sige, for mange af dem her, det kommer vi tilbage til, der er jo lidt forskellige. Altså de skal jo også behandles forskelligt, ikke? Om det er omkostninger til intern personale, jamen så er der de her muligheder, eller de her risici ved det. Og det samme, hvis det er eksterne, jamen så er det lidt nogle andre løftestænger, man skal have brug, hvis man vil kigge på de der størrelser der. Men jeg tror også, en af pointerne er, når man kigger ind i for eksempel altså de forskellige områder, som man arbejder med i IT-organisationer, og tilbage til pointen med, der er forskellige løftestænger. Det kommer vi ind til senere. Men en løftestang kunne jo godt være for eksempel, at man bytter nogle eksterne konsulenter ud med nogle interne. Altså meget klassisk, simpelt. Så hvis ikke du ved, hvor mange penge du bruger på din udvikling, eller hvor det er, folk arbejder, så er det faktisk svært at lave den analyse og vurdering af, hvor du ligger henne. Så det er egentlig det her transparensbillede, der er ret vigtigt at få på, ellers er det svært at komme med de rigtige løftestænger. Sådan et billede er jo tit i de projekter, vi i hvert fald lavet sammen, men også jeg ved, vi har lavet hver for sig, at bare det der kommer og sige, hvor mange penge er der egentlig brugt på konsulenter i det år, i forhold til fastansatte. Ikke? Altså, og den der ratio er jo tit en, som man godt kan forholde sig til sådan ret simpelt, og sige, at den er for høj. Og selvfølgelig er det nemt at sige, at den er for høj, og så gøre noget ved det er svært, men det kan i hvert fald så blive et fokusområde, man kan ligesom få belyst, og få noget attention på fra ledelsen om, jamen vi har svært ved at ansætte de rigtige, derfor bliver vi nødt til at hyre konsulenter. Vi skal have gjort noget ved det her rekrutteringsbehov. Vi skal have opskillet internt for at kunne skære ned på konsulentforbruget. Ja, det er jo bare en ting. Lad os gå lidt videre. Jamen, hvis vi hopper lidt ned i en pointe mere her, så tror jeg, vi har været sådan rundt omkring nogle af de væsentlige pointer i forhold til diagnosen af den offentlige sektor. Med udgangspunkt i staten, kan man sige. Og man kunne bruge meget mere tid på det her. En pointe er, at der er relativt mange projekter, og der er relativt mange systemer. Så det er det jo komplekst at styre. Det er svært lige at sætte ind, vide, hvor man skal sætte ind henne. Hvis man bare kigger på de lidt større projekter her, så er der blandt andet 12 projekter til over 300 millioner. Og en af pointerne fra Finansministeriet er, at nu større kompleksitet og økonomi, desto større risiko er der for, at økonomien skrider. Så der er også noget med, at man må komme ind og få styr på det her, hvis man gerne vil spare nogle penge. Så pointen er især, at det er jo et komplekst område med så store projekter, så store systemer. Det fylder mere og mere. Der er enormt mange af dem, og det er også stigende, både i systemer og projekter. Ikke? Så antal og størrelse stiger sådan set.
Og så kommer den glædelige nyhed. Nej. På den anden side, så det var det, vi snakker om med priserne, som vi også holder øje med. Og det her har vi taget udgangspunkt i en storagepris. Jamen enhedspriserne på IT-markedet er jo faldende. Her kan I se den her siden 2010, hvor vi startede med at se på, hvad markedsprisen egentlig er. Og der, i et indeks, jamen der er vi jo faldet helt ned til under 10 i indeks i 2024. Ja, 2023 slutter den her, kan jeg se. Og det svarer til et årligt fald på, hvad står der, 8%? 5%? Det kan jeg ikke sige. 5%. Og det er jo signifikant, men man kan så også se, at der er sket en udjævning, selvom det her er indekseret, så kan man selvfølgelig ikke aflæse den direkte, men den procentuelle reduktion i prisen er faktisk nedadgående og har været et stykke tid, og det har vi også holdt separate webcasts om. Men det har jo blandt andet noget at gøre med alle de kriser, vi har været igennem, og det altså mangel på chip shortage for eksempel gjorde, at lige pludselig så var det rigtig dyrt at købe en masse hardware. Der var corona, som også satte efterspørgslen op på nogle ting og gjorde noget handel rigtig umuligt. Og, altså der er mange ting i det her, og Ruslands Ukraine-konflikt har jo også presset markederne på måder, man ikke har set før. Om det direkte er forklarende for det der, at de er faldet lidt i prisen, jamen det er lidt svært at konkludere fast på. Men vi kan i hvert fald sige, at det vi ser, når vi bare kigger på priserne og ligesom objektivt bare ser på, hvad de er, jamen så er de stadig faldende en smule, men det er bare markant mindre, end det var der i 10'erne, hvis man skal kalde det. Og det var så pointen, som vi også startede med at sige, at når enhedspriserne falder, og omkostningerne stiger alt i alt, jamen så er det jo, fordi efterspørgselen bliver større og større. Og det er jo bare, altså så efterspørgselen stiger hurtigere, end priserne falder, ikke? Yes. Men det er også, man kan sige, det er jo, på den anden side, det er også noget, der gør det komplekst. Det er jo ikke bare at indeksere sine aftaler efter pris- og lønindekset, fordi så får du en helt anden trend i din eksterne aftaler, hvilket vil være rigtig ærgerligt, når den sande pris i virkeligheden er faldende. Det har vi desværre også set en del eksempler på, men det er ved at være meget sjældent, at man ikke har forståelse for, at priserne på IT faktisk er faldende, til forskel fra så meget andet. Så har vi taget lidt, nu går vi lidt væk fra Finansministeriets data og sådan lidt mere ind i nogle af vores kundecases. Egentlig mere bare for at illustrere vores pointe om, at jamen, efterspørgselen er virkelig steget. Det er sådan en illustrativt eksempel fra en kunde, vi har haft, hvor man kan sige, den her, en ting er, hvordan storage-kapaciteten er steget historisk, og det er de sorte der, fra 20 til 23, jamen der stiger den egentlig pænt, fra 10 til 13-14 petabyte. Og så ser man lidt frem, men fordi man har nogle initiativer og nogle projekter, og man kan ligesom se, at organisationen skal bruge IT på en helt anden måde, jamen så ser man ind i en eksponentiel stigning i den nødvendige storage-kapacitet, så man allerede i 2027 er gået fra omkring de 15 til en fordobling op på 30. Ikke? Og det der, det er jo altså... Det er markant, og det er ikke et særligt eksempel. Det er det typiske, vi ser. At der er så mange digitaliseringstrends, der gør, at der bliver drevet et kæmpe efterspørgselsbehov, et kæmpe kapacitetsbehov, som sætter sig i, at man bliver nødt til også at se fremad og sige, jamen de ting, vi bruger i er højst sandsynligt for lidt. Så det kan godt være, at vi gerne vil spare lidt på IT-omkostninger alt i alt. Men det er ikke fordi, så skal vi enten vælge mellem, om vi vil følge den her AI-trend, eller hvad det nu er, vi egentlig skal udnytte for nogle værktøjer, eller om vi skal finde et andet sted at spare de penge, hvis vi reelt skal spare.
Og man kan sige, det kalder jo, og det er jo bare nogle eksempler, når vi hopper ned i storage, som et eksempel på nogle af de trends, der er i markedet. Men man kan sige, det her, det er jo pris, og det er mængde. Og det er jo egentlig sådan to faktorer, hvis man gerne vil spare nogle penge, der kommer ind på senere, så man kan gå ned og kigge på, har man den rigtige pris? Altså den pris, man har den fuldt med udviklingen, du viste før, eller betaler man for mange penge? Og den anden ting, det er selvfølgelig, har man enten fået købt for meget ind, eller altså har det man køber ind, altså kvaliteten også, ikke? Altså, hvilket tier er det, man har købt ind, passer det med. Men det bliver vigtigere og vigtigere at forholde sig til. Også mængden og kvaliteten, eller hvad man skal kalde det, inden for eksempel storage. Og man er meget skarp på, at man ikke køber mere, end man egentlig har behov for. Fordi der skal nok komme en efterspørgsel, der presser på. Ja, og også sådan noget som backup-politikker, og hvad er det egentlig, hvor længe skal vi gemme ting, i hvilket format skal vi gemme, når vi snakker storage. Altså fordi det kommer til at være en faktor, der bliver ganget med så meget, at det er vigtigt ikke at have for stor en baseline. Ikke? Og det gør bare, at man bliver nødt til ikke bare at kigge på de overordnede summer, men gå ned og kigge på, hvad er det egentlig hvad er det egentlig, vi betaler for, og kan vi gøre noget ved mængden, som du siger, ikke? Ja. Og lige en enkelt pointe, nu havde vi ikke en graf, der viste, hvor omkostningerne ligesom lå henne, om det var på udvikling eller på drift og vedligehold osv. Men med sådan, min egen erfaring er, at det er cirka en tredjedel af omkostningerne, som man bruger på udvikling, og så cirka 2/3 man bruger på i virkelig drift og infrastruktur osv. Til gengæld så synes jeg, at det måske er den omvendte proportionelt, eller det er omvendt i hvert fald, hvor det er ens ledelsesfokus er henne på økonomien. Hvis det overhovedet kan gøre det, det er måske 10%, der bliver, hvor man kigger ned på infrastrukturen og på driftomkostningerne, og så bruger man i virkeligheden 5% på at følge op på, om det her udviklingsprojekt, man har sat gang i, om økonomien skrider. Men jeg synes, at det jeg tror, der skal et større fokus på, også når man ser nogle af de her grafer, på hele drift og infrastruktur, fordi det er en stor base, og den afledte anvendelse af IT, der er sat i drift, det kunne godt betyde, at især på drift og infrastruktur osv., at det kommer til at eksplodere. Og det faktisk er der, hvor man, fordi det fylder så meget, at ens økonomiske usikkerhed kan komme. Og det kan godt være, at den kommer snigende hen over årene, og det ikke er sådan en enkelt budgetoverskridelse. Men hvis den der kurve, den generelt også er i offentlige organisationer, det kan være politiet, der pludselig begynder at bruge videoovervågning. Så er der billeder, der skal lagres, og så vil der komme øget forbrug af storage. Så sådan noget som video, det aflærer sig, eller hospitalerne, hvor man begynder at have billeddiagnostiske systemer osv. Så hele det her med at styre på den her del af det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt, og måske lidt overset. Jamen, og i kommuner, altså video er jo et sted, som man ser af, altså billedet er jo især, når vi snakker storage, det der driver rigtig meget af det, og det er bare nemt at sige, at vi gemmer lige i den her opløsning frem for den her opløsning. Og det kan være, at der er en god grund til det, men man skal lige overveje det godt i hvert fald. Så er jeg helt enig i det der med, altså samtidig med, at det her er vigtigt økonomisk, så er det jo også, hvis man ikke overvejer grundigt, hvad man bruger penge her på, kan det også blive en restriktion i forhold til alt det, man gerne vil, både udvikling og forretningsmæssigt. Ikke? Så man bliver også nødt til at acceptere, at de her projekter, de driver afledt kapacitetsbehov, og det skal vi jo også have penge til. Så og det er også en ting, det kan jeg huske, at vi to arbejdede med netop, det der med at få skabt linket mellem, at projekter, der bliver sat i søen, jamen, de har altså også et afledt driftsbehov sidenhen, og det der med egentlig at få det med i budgetterne, at det her projekt, skal I lige huske, jamen det har jo også noget afledt drift sidenhen, som der også skal være råd til. Jamen vi kan snakke meget om det. Jeg vil lige vise endnu et eksempel, og jeg behøver sikkert bruge så meget, men et andet case, hvordan vi eller har set, og det er jo så realiseret det her, hvordan storage og backup kapaciteten er steget for en af vores cases. Ikke? Og det er jo mere end 30% om året, det her stiger. Og så det er bare for at sige, det er jo ikke unormalt, men det er nogle store størrelser, vi lander i lige pludselig, og lægge 30% til 31 petabyte, jamen igen, det bliver rigtig stort, rigtig hurtigt. Og det overstiger virkelig de prisfald, der har været, ikke? På enhedspriserne. Og så til de der med besparelserne, fordi
Jamen, udviklingen gør jo så også, som vi har været inde på forskellige vis, at der er potentiale for besparelser. Nu vil jeg lige dele dem op i de her 4 hovedpointer, som vi så også lidt vil relatere det herfra. Jamen, altså enhedspriserne for drift, det er server, det er storage og så videre. Altså det er faldende over tid. Det gør, at der er et potentiale for besparelser. Altså man skal, om man driver det internt, eller man får det eksternt, så den teknologiske udvikling, der er, gør egentlig, at man kan drifte langt større kapacitet for den samme krone, eller omvendt, altså spare på en fastsat kapacitet. Og det gør, at man kigger ind i drift, burde man kunne finde nogle faldende enhedsomkostninger. Og så er der det her, sådan netop det her med mængden, altså right sizing. Jamen er der for meget? Vi ser tit det her med, at man får egentlig, hver gang man får skruet en server op, kan det være, at man har bestilt lige lovligt meget kapacitet. Og hvis man ikke går tilbage og lige rydder op i det en gang imellem, hvis vi bare snakker serverkapacitet, jamen så til sidst så ender det med alt for meget overkapacitet, og betaler jo for, at serveren og kapaciteten er reserveret, selvom den måske ikke bliver udnyttet. Og det kan også være på software, og det kan være på mange områder, som vi allerede har været inde på. Men mængden og prisen er jo ligesom noget her i driften. Og så især de her softwarepriser er jo et meget arbitrært prissat marked. Det er jo om noget også rigtig komplekst og utransparent eller intransparent. Så det er et område, alle de softwareaftaler, der er, kan forhandles, og det er også sådan noget, vi hjælper med, hvor man kan finde meget store besparelser. Den her graf viser, uden at forklare det så meget, men det er egentlig, hvor ligger de her rabatter afhængig af, hvor stor en aftale man har. Og pointen med den er egentlig, at det er ikke fordi man får bedre rabatter, når man køber stort ind hos en softwareleverandør. Man kan få lige så gode rabatter, når du køber småt ind. Det er lidt svært at læse den her, men det er det. Vi plejer at sige, at de største organisationer får ikke de bedste rabatter, men de møder de bedste sælgere fra softwareleverandører, fordi det er der er mest potentiale. Ikke? Og så den sidste lige her i hvert fald er vedligeholdelsesomkostningerne. At et typisk system vil have faldende vedligeholdelsesomkostninger over tid. Det vil sige, hvis udviklingen holdes fast, altså der ikke er ny udvikling, jamen så skal vedligeholdelsesomkostningerne falde, som systemet bliver modnet. Og det er faktisk et område, hvor der er utrolig mange penge at spare, hvis man har en fastsat eller en fast aftale om, hvad prisen er på en vedligeholdelsesaftale. Den burde være faldende, fordi dels de mennesker, der arbejder med systemet, bliver mere og mere effektive i det, fordi de har mere erfaring med det. Det har de jo ikke i starten, men det er over tid. Og det samme med mængden af fejl og bugs falder også over tid, fordi de er ligesom blevet udredet. Og det er faktisk mange timer og dermed penge, der kan spares i vedligeholdelse over tid. Så også et område, der er værd at dykke ned i. Så er det lidt mere med budgetanalyserne. Ja, det kan være, at jeg skal hoppe ned i den næste her. Som vi talte om helt indledningsvis, så kan man sige, at der er meget, man kan standardisere på IT-området. Og på den måde også skabe sig et overblik over, hvor er det, man skal sætte ind henne. Både i forhold til, hvor er der den største base, og hvor er der de største potentialer. Vi har forsøgt at ligesom skabe en ramme for det, som vi også har anvendt forskellige steder sammen. Og det tænker vi prøve at løbe igennem. Men man kan sige, at der er 4 steps i det. For det første, så er det vigtigt at skabe transparens i økonomien, altså at man ved, hvad man bruger sine penge på. Og det kræver, at man har en standardiseret ramme, og det er noget af det, der er virkelig er det specielt, synes jeg, ved IT-området, at der er simpelthen nogle rammer for, hvordan det er, man kan reducere sine omkostninger, så man kan se, hvad er det egentlig sine udgifter. Jamen, altså vi kommer jo lidt sådan
en måde at opfatte verden på, men det er jo ikke noget, vi har opfundet imellem os to. Det er jo den måde, markedet i virkeligheden deler IT-services op på, fordi det giver mening, fordi omkostningerne følges ad i de her forskellige servicetårne. Ikke? Præcis. Og det er den, vi jo i virkeligheden gerne vil lægge ned over, og så også med hvilke arter man i virkeligheden ser inden for IT. Og når man kan dele det op i de dimensioner, jamen, så kan du faktisk begynde at styre på et godt niveau. Og have en diskussion af, hvad er det egentlig, vi bruger pengene på, og det er fornuftigt den måde, vi anvender pengene. Ja. Så det er egentlig det første, vi kigger ned i. Så kan man sige, at toeren, det handler så om så at lave en vurdering af, om det man så bruger af penge på de forskellige områder, om det så, men også den kapacitet, man har, om det er så fornuftigt. Og det binder jo lidt tilbage til de grafer, du viste før, og man kan sige, at den pris, man har på for eksempel et stykke software, at det er man blevet snydt, eller virker det fornuftigt? Det kan man, hvis man har fået det brugt rigtigt op, forholde sig til. Eller den pris, man betaler for en konsulent inden for udviklingsområdet, er det fornuftigt? Man kan også kigge på kapaciteten, altså at se på, har vi pludselig fået købt for meget ind af noget, eller har vi en række server, hvis det ikke anvender optimalt, så kan vi sådan set godt lade være med at købe flere ind, eller reducere kapaciteten. Så der, og mandskabsmæssigt, ikke? At der er også et eller andet, er vi for mange i det her område i forhold til, hvad vi ville kunne få, hvis vi købte eksternt, eller er vi for få på det her område til overhovedet at kunne, lad os sige, leverandørstyring, til egentlig at kunne gøre det til pas højt niveau, som i sidste ende kan betale sig, fordi så får man bare det bedre aftaler, og de penge kommer direkte tilbage. Præcis. Så det, nummer 2 handler egentlig om at komme ind og benchmark, men i virkeligheden gå lidt i dybden med det. Og de her benchmark, jeg synes, der er på IT-området, er interessante, fordi at det er ikke helt ligesom i gamle dage, da jeg sad i Finansministeriet, hvor vi nogle gange havde nogle benchmarks, som man tænkte, det var lidt uklart, hvor de kom fra, og i sammenligning med her, der er det sådan relativt klare markedspriser, eller altså antal medarbejdere i nogle funktioner, der er meget lig. Altså sikkerhed er nogenlunde sikkerhed, leverandørstyring er nogenlunde leverandørstyring. Så der er ligesom nogle kategorier, synes jeg, som er mere skarpe her. Jamen altså, så synes jeg ikke er normalt egentlig til benchmark, men jeg synes faktisk her, der har benchmark sin værdi. Det er jo lidt en floskelord på en eller anden måde, og det kan man sige, vi går jo meget op i, hvordan benchmarking skal gøres, og jeg er jo helt enig i benchmarking som på for eksempel omsætningstal, eller hvor meget bruger vi på noget i forhold til vores samlede omsætning, som vi har set andre styre efter, og har ligesom været en måde at gøre det på. Det er jo reelt ubrugeligt til at kunne sige noget om din individuelle. Man skal ned og se på, hvad er det bottom-up, vi får for pengene, og hvilke dele af det er en fair udgift, og hvilke dele af det er ikke en fair udgift. Fordi ellers er det jo bare store tal, som måske passer på nogen, men ikke på alle. Og skal vi styre efter dem, eller ej? Det er reelt ikke et benchmark, man kan bruge til noget. Og så synes jeg især det her med, når man så er inde og kigge på benchmark, det er også vigtigt, at man har en reel snak med dem, der sidder på den anden side, sidder i organisationen, at forholde sig til, hvad det egentlig er, de laver. For der kan være ting, der gør, at det er et fornuftigt niveau, man har. Og nogle gange, så finder man også ud af, selv i budgetanalyser, at der er visse områder, der egentlig er under prioriteret. Det har jo også en risiko, eksempelvis hvis man har kontraktstyring, og man ikke har nogen, der egentlig udfører det, altså hvis man ikke bruger penge på det, så har det ofte en afledt omkostning over i ens kontrakter, for eksempel. Altså betaler man tit for meget der. Eller at man simpelthen ikke har afsat nok penge til sikkerhed, som også er en vigtig ting. Så benchmark kan også godt nogle gange vise, at der faktisk er områder, der er underprioriteret. Ja, nu hedder det IT-besparelser i dag, men det er jo helt rigtigt. Det viser jo også alle de steder, der er underfinansieret, når man sammenligner med, jamen, hvad er det egentlig for en pris? Eller hvis det er noget med, hvor man driver nogle server enormt billigt, jamen, så kan det være, at det er måske godt, men det kan også være, at det er et midlertidigt billede, fordi man skubber en eller anden risiko for, at man har været heldig, at det har kunne lade sig gøre med så lille en bemanding, men at andre gør det med lidt højere, så kan man i hvert fald sige, jamen, vi skal bare være opmærksom på, at det her kan skride det her tal, men det er også fint, fordi... Og der kan være årsager, der gør, at man har et strategisk, altså man vælger at digitalisere rigtig meget, og man vælger, og det er meget komplekst, og derfor så har man valgt nogle specialister, som er dyre. Så denne her med i virkeligheden at bruge benchmark til at få en vurdering af pris og kapacitet, men også i virkeligheden som et grundlag for en diskussion om, hvad det så egentlig er, at man så bruger pengene på. Det tror jeg er vigtigt. Og så har vi, kan man sige, når man så har peget på det og haft en dialog,
så er der en række løftesten eller anbefalinger, som man så kan tage. En række af dem, der kan man sige, der er nogen, der går igen, og dem har vi forsøgt at samle op senere. Nogle typiske nogen, og de retter sig jo tit. Eller der er simpelthen, fordi IT-organisationen har nogle meget forskellige opgaver, men det er tit de samme opgaver, så vil det være tit nogle af de samme greb, man kan tage fat i, når man går ind på udvikling, eller man går ind på drift eller vedligehold. Så er der lidt nogle genganger, og det er en af dem, vi tænker, man godt kan måske begynde at kigge på. Ja, der håber vi vil give lidt inspiration, ikke? Ja. Til sådan der. Og det kan være, at der er nogen, der er netop, hvor det føles rigtigt med det samme, og så kan folk tage den idé videre. Nu flytter jeg lige også sådan der. Og så kan man sige, at den sidste, det er så realiseringen, som jeg egentlig synes er ekstremt vigtig, og hvor man nogle gange stopper efter 3, men at man faktisk får sørget for, at man også kan få det implementeret. Og der tror jeg på IT-området, der er det måske lidt mere komplekst, nogle af de realiseringer end andre steder. Ja. Og det kommer vi tilbage på, men en folkeskole, hvor man siger, at nu vil man gerne reducere antallet af timer, og der er nogle medarbejdere, der så ikke skal være der. Det er lidt lettere at tage fat i, end for eksempel sådan noget som at styrke sin leverandørstyring eller genføre nogle store komplekse kontrakter. Det er ikke noget, hvis ikke man har nogen, der laver leverandørstyring og contract management, der kan hjælpe med udbudsjurister, jamen så er det faktisk ret svært at stå med den anbefaling. Det kræver faktisk, at du får opbygget en kapabilitet, og simpelthen får ansat nogle mennesker, eller får noget hjælp til. Ja, eller nogle store standardiseringsprojekter, som kræver en masse teknisk ekspertise for ligesom at få gennemført, plus alle de afledte integrationer, der er, som skal håndteres. Og meget det tager længere tid, og kræver også nogle gange investering på IT-området. Altså, det er sjældent, at du bare trykker på en knap. Så jeg tror, det er det, der er ret vigtigt, også i realiseringen af det, at man har det for øje, når man taler IT. Ja, og timing, ikke? Altså, det er også det, vi kommer lidt ind på. Der er ret stor forskel på, hvor hurtigt man så skal kunne forvente at se en eller anden gevinst her. For der er stor forskel på, hvornår den kommer, ikke? Ja. Godt. Jamen, vi har taget den her ramme med ind, vi arbejder med sammen. Og den bruger vi egentlig til at nedbryde økonomien og skabe den transparens, der skal til, før man kan have en god dialog om, hvad man så bruger pengene på. Ja, det er den, vi lige snakker om, der ligesom skal til, for at man reelt kan styre. Så vi mener, man skal ned på det her niveau, ikke? Altså kunne dele alle IT-omkostningerne op i de her 2 dimensioner. Ja, præcis. Ikke? Og man kan sige, hvis man tager det første ydelsesområde, så er det jo noget tværgående styring. Det her det er jo opgavebaseret, det handler om, hvad for nogle typiske opgaver, der er inden for en IT-organisation. Der er noget tværgående styring, det vil der være de fleste steder. Det kan være sikkerhed, det kan være strategi, det kan være leverandørstyring. Ja. Så er der noget omkring udvikling. Jamen, der vil man tit have en udviklingsportefølje, og man vil have noget vedligehold, applikationsvedligehold. Og så er der drift, og inden for drift der er en række opgaver, som kan være, altså nu havde vi storage og backup før, men den del af det, der kan også være telefoni og support osv. Ja. Og det er det, vi snakker om. Og de fleste organisationer bevæger sig jo inden for det her, men der kan være, og det synes jeg også hver gang vi kommer ud, så er der altid nogle særtilfælde. Nogen, der har en coronatelefon, der så gør, at de skal have noget særligt support, eller nogen, der er i en særlig organisation. Men det her, det rammer faktisk sådan, vil jeg sige, 80-90% af det, de fleste IT-organisationer laver. Der kan også være noget omkring den leverancemodel, man har, om man arbejder meget agilt, eller om man er gået i clouden osv., der kan gøre, at ting fylder mere eller mindre. Ja. Og så er der nogle omkostningstyper, eller arter, eller udgiftskategorier, eller hvad man nu kalder det. Cost pools, hvis man er over i TBM-modellen. Men der er nogle typiske omkostninger, som går igen her. Nu er vi skraveret der, hvor de ikke er relevante, men for at skabe et overblik. Men det er vigtigt ligesom at sige, at der kan være nogle software-aftaler, der kan være nogle konsulenter, der kan være noget interne timer, og der kan være noget outsourcing osv. Ja. Og når man ligesom laver det her mix, så begynder man at kunne gå ned og sige, hjemme på udvikling, hvor mange penge bruger vi egentlig på udvikling, og hvad er det egentlig for nogle omkostninger, vi har på udvikling. Så er det ikke længere løn, som var det, der stod op i julet, vi havde før fra Finansministeriet. Så er det faktisk, der er så mange lønomkostninger, vi bruger på udviklingsområdet. Og dermed begynder man også at kunne se, hvad er snittet mellem så mange konsulenter. Der er ikke bare ansat, men der er faktisk så mange konsulenter, og det er på udvikling, og snittet er her. Og så begynder man at kunne forholde sig til,
hvad er egentlig proportionerne, og man begynder at kunne forholde sig til, at det er et rimeligt niveau, og man kan benchmarke og vurdere og forholde sig til det. Jeg svarer på spørgsmålet, når man kommer nogen til, hvorfor er det, du skal bruge flere penge? Ikke? Ja. Jamen, så kan du pege på, hvad det er, og så den bagvedliggende årsag til, at det her, jamen, det skal bruge flere. Eller også, når der kommer en og siger, jamen, vi skal finde 10%, jamen, okay, så kan man jo kigge på de her, sådan, hvor er det vil give mening at fjerne 10%, hvis man skulle. Og det er jo svært at sige, jamen, det skal vi bare finde på lønninger, sådan, jamen, okay, hvad er det for nogle lønninger, hvis det er det, eller hvad er det for nogle eksterne aftaler, vi skal prøve at fjerne, eller genforhandle. Og her der får du, det her overblik er guld værd i sådan en diskussion. Lad os så videre på det næste. Ja. Det er egentlig bare et eksempel på, at når man har det overblik, så kan man i virkeligheden slice og dice økonomien på en anden måde. Hvor den første graf er måske den lidt mere klassiske. Hvad bruger vi pengene på inden for arterne? Ja. Og det er altid rart, hvis man ser en økonomifunktion, for det er tit sådan det billede, man har. Hvordan går det med vores lønbudget, og hvordan går det med vores XY-sæt? Ja. Men det, der er jo rigtig interessant, hvis man skal ind og arbejde med, at man kan gøre noget andet, det er at knytte det til de opgaver eller aktiviteter. Og det er sådan set det billede kan, når man har puttet økonomien op på det. Så kan man have ikke en diskussion af, at vi bruger for meget eller for lidt på konsulenter, eller på løn, eller på software. Så begynder man at kunne forholde sig til, jamen, hvad er det egentlig, de her penge bliver brugt til, og er det rimeligt niveau i forhold til den opgave, der skal løses. Så det er egentlig et eksempel på, at man så kan granulere det ned. Det var et hierarki, vi havde før, men det kan man så granulere ned, og så kan man pludselig begynde at have de her diskussioner og lave de benchmark og analyser oven på det. Og der kan være behov for, at der er nogle af de her ting, hvor man gør det på projektniveau, sidder og holder de her omkostninger op, omkostningstyper op imod hinanden og styre efter det og det. Og nogle andre, altså som du siger, så har vi nogle særlige aktiviteter, som man egentlig gerne vil holde udenfor, selvom det stadig er IT-områdets ansvar, så har man også det for sig. Men det kræver også, at man for ligesom at tage stilling til dem, at man ved, hvad er det egentlig reelt for en aktivitet, der er på den anden side. Ikke? Fordi det er jo så det næste spørgsmål. En ting er, hvor mange penge vi bruger på det. Det er rigtig, vi er glade for at kunne sige. Så har vi gennemsigtigt om det. Så bliver det næste spørgsmål, hvad er det, vi får for de penge i de forskellige områder. Ikke? Præcis, og det er jo virkelig en klude til det næste her. Men inden vi lige inden vi har vores, så vil jeg egentlig bare sige, at nu er det jo meget sådan en budgetanalyse, som er det, vi taler om her. Det er jo tit sådan lidt en ad hoc øvelse, kan man sige. Og det er noget, hvor man så man sætter tallene ind og får dem, gennemgår dem og fordeler kontrakterne og splitter dem og ser, hvad folk laver af tid. Men vores anbefaling er egentlig, og det vi også arbejder rigtig meget med, det er jo egentlig, at man bruger det samme struktur, ikke kun den ene gang hver 5. år, når Finansministeriet banker på døren, men man faktisk bruger det i sin løbende økonomistyring. Fordi at når man bruger 1 milliard eller 0,5 milliard eller 50 millioner på IT, jamen hvis du skal på nogen måde kunne forholde dig til at kunne lave et budget for næste år, så skal du også kunne forholde dig til i virkeligheden i samme struktur, hvad er det egentlig, du skal bruge penge på. Fordi ellers så kan du faktisk ikke begynde at forholde dig til, om det er en god idé. Så det er lidt samme model, vi også bruger, når det er, man skal lave sin økonomistyring på IT-området. Ja, de der fremskrivninger, som du reelt også sidder og laver, i hvert fald på nogle, altså dem, der sidder teknikerne, der sidder og skruer server op, jamen de har jo også en idé om, hvor meget der kommer, og de får hele tiden bestillinger ved. Så de kan jo godt fortælle, hvad er det bedste forecast for det her område, hvad skal kapaciteten være om lidt. Så sådan noget capacity management vil jo give en masse. Sammen med den her granularitet, så får du en virkelig præcis budgetopfølgning. Ikke? Ja, men der er nogle gode budgetforudsætninger, man kan sætte op. Men det kræver, at man har sat det op på og på de rigtige standardiserede aktiviteter. Ikke? Så det var lige sådan en sidebemærkning. Hvis vi hopper ned i, som du sagde før, når man nu har fundet ud af, hvad man bruger sine penge på, så er det jo så vurderingen af, kan man sige, hvad skal man så? Er det så et rimeligt niveau? Ja, hvad får vi for pengene? Ja, og der har I nogle forskellige... Ja, der er vel lidt forskelligt, og det er jo også det, der er jo en ting er, at omkostningerne er lidt forskellige, sådan afhænger af forskellige ting i de forskellige servicetårn. Jamen, så er der også forskellige metoder til, hvordan man så også analyserer de her. Og nu tager vi den lige fra toppen af de overordnede aktiviteter, hvor den første er den her tværgående styringsaktivitet. Jamen, hvordan er det, vi går ind og benchmarker det? Jamen, det gør vi jo egentlig ved at se på, jamen, hvordan er det lykkes for andre gode organisationer at drive, hvad bruger de på i bemanding, på at have de her forskellige roller. Og de her roller og det her
ansvar, det afhænger jo netop af, hvad er det for et, hvor meget er der af det, ikke? Altså hvad er det for en organisation, vi driver, hvor outsourcet er vores leverandør, eller vores sourcinglandskab. Altså, hvor mange kontrakter har vi egentlig ansvar for? Jamen, det siger noget om, hvor meget vi skal have i leverandørstyring og økonomi og controlling. Samtidig ledelsen afhænger meget af, hvor mange er der ansat, og hvad er det for en type roller, vi egentlig favner. Strategi, arkitektur og teknologi handler meget om, hvad er det for et systemlandskab, hvor komplekst er det, hvor stort er det. Og sådan. Så der er mange faktorer, der går ind i det her. Men når vi så udtaler os om, jamen, hvor mange bør man være her, jamen, så gør vi det egentlig ud fra hvad vi har set i andre interne organisationer lykkes med, og hvor det egentlig tager udgangspunkt i det gode. Men det er også en, hvor når vi laver benchmark her, så er det en lidt anden præcision, end når vi snakker priser. Her der har vi lidt en benchmark lav og en benchmark høj, hvor vi siger, at man bør være inden for det her spænd. Men hvor man vil være inden for det her spænd, handler også om ambitioner. Vil man have en eller anden ekstra høj kvalitet i leverandørstyring, så skal man nok ligge op mod den høje benchmark, hvis du tager udgangspunkt i figuren her. Så har vi en organisation, der er normeret til at være 3,5 FTE til leverandørstyring. Vi vurderede, at med den kontraktportefølje, de havde, så burde de være som minimum 4,3, men hvis de ville gøre det sådan rigtig godt og var meget ambitiøse på området, så skulle de helt op på næsten 6 fuldtidsansatte. Og jeg synes, leverandørstyring er altid et godt eksempel at tage ud af de her tværgående. Der er også nogle bag ved os. Men fordi leverandørstyring, det er jo ret... Der er jo mange penge at hente ved at investere i sin leverandørstyring. Så det der med at være underbemandet her, er reelt en måde at få dårlige aftaler på. Så det er noget, hvor dine omkostninger bare stiger et andet sted, ved at du måske sparer på det her leverandørstyring. Vi plejer at sammenligne det med parkeringsvagter i København. De kan ligesom tjene deres egen løn hjem ved at blive ansat. Men det er den ene måde. Når man så kigger på et andet område, når man så kigger på udvikling, som jo er man kan sige benchmark, er meget svært, fordi alle udviklingsprojekter er jo meget individuelle. Det kommer jo meget an på situationen, og det kommer meget an på systemet, og hvad man reelt set skal have udviklet, og hvilken tidslinje man har lagt for det, og hvilke sådan, altså der er mange ting, der afgør det her. Men en ting, man kan gå ind og kigge på, i hvert fald sådan et retrospekt, kan man gå ind og se, hvad er det egentlig, vi har fået udviklet, hvad vil det have kostet i andre projekter, og det kan være noget værd i forskellige diskussioner. Måske ikke så meget, når man sidder og forecaster, men det er noget, vi har gjort, sådan, hvis man har behov for ligesom at dokumentere, jamen har vi fået noget for pengene, eller har vi fået nok for pengene. En anden tilgang til udvikling, hvis man skal prøve at finde penge på det område, er at kigge på rate cardsene generelt. Altså, hvad er det, vi hyrer ressourcer til, i hvert fald eksternt. Hvad er det egentlig, vi betaler for de her typer mennesker? Er det den rigtige seniority, vi har her? Er den meget seniortung, eller kunne man gøre det på en måde at finde besparelser der? Og der vil jeg sige, i den offentlige sektor har man ofte nogle ski-aftaler, der gør, at rate cards nu er sat. Ja. Men vi har blandt andet været ude sammen hos en organisation, hvor at ratecardet var jo, som det var. Altså den pris, man betalte, var jo en skipris, så den var jo ikke så meget station. Ja. Men da vi så kiggede på, hvordan fordelingen af de konsulenter, der var, der tror jeg, vi var omkring et par 90, der lå i den øverste kategori. Ja, yes. Og når vi så kiggede på, hvordan markedet generelt var, nu kan jeg ikke huske det præcis, med noget sammenligning, var omkring måske 30%, der lå i den øverste. Ja. Så det var i hvert fald en klar observation, at når man kigger benchmarking, at stille spørgsmålet, måske at der er nogle leverandører på den anden side, der har en tendens til at putte alle deres uanset kvalifikationer ind på det øverste niveau. Så det kan godt være, at I får den rigtige pris, men I betaler altså som udgangspunkt prismæssigt, men I får simpelthen de forskellige, altså den vare I køber,
prissat for dyrt. Ja. Og det argument med en til, altså så kommer og siger, prøv at den typiske fordeling i sådan et her udviklingsprojekt ser sådan her ud. Ja. Det argument kan man godt tage til leverandøren og kræve, at det skal ske på en anden måde. Og da vi så gik ned i det, så kunne vi jo så se, at der var en del af de konsulenter, der blev solgt ind, der faktisk ikke levede op til de krav, der var i den aftale. Og dermed så kunne vi sådan set sætte prisen ned, eller sætte kategorien ned for dem på de konsulenter. Ja. Og det kan jo være dyrt, når du har en arkitekt siddende i flere år, men hvis personen kun har relativt lidt erfaring, og det kræver 10 års erfaring for at komme i den øverste kategori, jamen så er der faktisk nogle penge at spare sådan nogle steder. Ja. Så det er egentlig bare for at sige, det er jo lidt en anden måde, man kan til det, især hvis man har mange eksterne konsulenter, hvis ikke man driver al udviklingen selv. Ja. Eller man har en, men man kan også lade sig inspirere af, hvordan andre sætter udviklingsteams sammen. Ikke? Og det der er jo det er jo også benchmark på sin vis. Det der med, hvordan burde teamsammensætningen være. Ja. Men så har vi også vedligehold, og som jeg sagde der, jamen, det er jo et område, der burde falde i mængde af incidents og bugs og sådan, der skal løse over tid. Og i det, hvis man ikke holder øje med det, sådan hvor meget der egentlig er, og man har en eller anden fast pris, jamen så begynder der faktisk at være mange penge at spare. Her når vi benchmarker vedligehold, jamen så går vi ind og ser på, hvad er det for nogle typer opgaver, der bliver løst, hvor meget tid kræver det reelt, hvad vil andre tage for at overtage den vedligeholdelsesopgave. Så hvis man nu stoppede den kontrakt og sendte den ud i udbud, hvad vil andre så byde ind med? Og det vil man som leverandør sige, så skal jeg lige vide, hvordan det her system ser ud, og jeg skal lige se, hvor mange indsættelser, hvad er det egentlig for nogle tickets, der er blevet drevet og blevet løst på det her system over det sidste stykke års tid eller sådan noget. Og så med en forventning vil de så også sidde med, at det kan vi effektivisere derfra og gøre det klogere og klogere derfra. Hvad er det for nogle dels? I starten er det lidt seniortunge, der sidder og løser det, men stille og roligt kan man opkvalificere sine lidt mere juniorroller til også at løse meget af det her, som man bliver familiær med systemet. Så når vi benchmarker vedligehold, jamen, så går vi ind og ser på, hvad er det for en aktivitet, der reelt er på det her systemvedligehold, og hvad burde det koste? Hvad vil andre tage for det? Og det kræver, at man kigger på det en gang imellem. En 4 år gammel kontrakt kan der være rigtig mange penge at spare på, hvis det har været en fast pris, fordi det netop højst sandsynligt ikke er samme aktivitet længere. Ja, man kan sige tit, når man sætter systemer i gang, så har man en hypercare-periode, og hvis driftniveauet, eller vedligeholdsniveauet bliver sat sådan i en eller anden form efter hypercare-perioden, så vil du alt andet lige have en række mindre rettelser, som tit vil indgå under vedligeholdet, som på et tidspunkt, når det er fikset, så har du simpelthen ikke så stor aktivitet. Så der er det vigtigt ligesom at have en lidt mere dynamisk kontrakt og noget af det her. Men en anden kunde var ude hos os, og det er jo der, hvor man så igen må have dialogen, hvor vi kunne i hvert fald se, at hvis man gik ud og tog vedligeholdet og lagde det ud et andet sted, jamen så kunne man med meget stor sandsynlighed spare en del penge. Ja. Og der er jo selvfølgelig vigtigt, at man går ned og forholder sig til kunden. De havde behov for, at det foregik på dansk, for eksempel. De havde behov for, at der var en række ting, der var fortrolige, og der er der jo tit i den offentlige sektor, der gjorde, at man kan ikke bare lægge det til Indien, for eksempel. Og så var der nogle snit omkring den måde, de arbejdede på, når det var agilt, for eksempel, at nogle af dem, der sad i de her agile teams, de både var udviklere, og så den næste dag, der vendte de sig rundt, og så lavede de vedligehold. Så det er selvfølgelig utroligt vigtigt, at man går ned og har den dialog også, at man kan pege på, her er der noget, der indikerer. Og det er jo tit nogle sammenlignende organisationer, eller det er det som udgangspunkt, også i arbejdsform og så videre, benchmarker. Men selvfølgelig skal man have den dialog. Men med sådan nogle benchmark her, der synes jeg, man får en helt anden samtale også om. Ja, fordi man netop tager højde for alle de der. Er det så effektivt, fordi vi kan se, at man burde kunne gøre det. Hvad er det så for nogle arbejdsprocesser, I arbejder med? Hvordan er det tilstrækkeligt automatiseret, prioriteret og så videre? Ja. Så jeg synes, det er sådan nogle diskussioner, som det her også åbner op for. Og det kan også bare være en dialog omkring, jamen vi ser jo, at det, kan I snakke med leverandøren om, kan det ikke gøres mere effektivt der, fordi vi ser de her problemer, frem for at det handler ikke om at rive kontrakten i stykker, det handler i bund og grund bare om at se, er der et potentiale i det her, og hvad kan vi gøre ved det, ikke? Yes. Og man skal selvfølgelig ikke sammenligne med Indre, hvis det slet ikke er en mulighed for Indre. Så det er jo en del af benchmark. Hvad er det reelle alternativ vil koste, ikke? Præcis.
Og så er der driften, som jo er, sådan, som du siger, et stort område, og også et område, hvor vi finder mange penge. Det er jo den her enhedspris, vi ser, der falder, og en større effektivisering af det her område, om det er service desk, om det er serverdrift, eller drift af det distribuerede miljø, altså laptops osv. Jamen, der vil vi også, når vi går ind og benchmarker det, jamen så har vi jo markedspriser for hver enkelt af de her services, og det er det, vi sådan opdaterer hvert kvartal. Så vi har ligesom den nye skarpe markedspris. Det vi så går ind, fordi det skal jo ikke bare sammenlignes med hvad som helst, nej, vi sammenligner med den normaliserede markedspris. Det vil sige, hvad er det for et setup, og hvilke krav har I? Hvad er det for en slag? Hvad er det for en kompleksitet? Hvor meget er der? Og alle de her ting. Kontraktuelt er der nogle urimelige, eller nogle dyre krav, skulle jeg hellere sige, som gør, at det her er en anden pris end en pris for en anden type kontrakt. Og alt det her. Og det kan der jo så være i den offentlige sektor. Ja. For eksempel, hvis du for eksempel arbejder i Forsvarsministeriet, så vil der typisk være en række krav til driften af systemerne, sikkerheden og så videre, som øger omkostningerne. Jamen, og omvendt kan man også med den her metode også tage lidt bestik af, hvad er det egentlig for nogle krav, vi har, og hvad koster de her krav? Ja. Det er jo at vende den lidt om. Hvad kunne prisen være, hvis vi justerede kravene? Ikke? Altså lidt eller justere kvaliteten, ikke? Ja. Men der er nogle af de her krav, som egentlig er sat uden at have en reel effekt, men det udgør en risiko for en leverandør, og derfor bliver de nødt til at tage en højere pris. Og det kan være, at det er gratis for den her myndighed at fjerne det krav, men det vil gøre det langt billigere at drive det for en leverandør. Og så er det jo et godt sted at gå ind og finde besparelser. En anden ting, vi var ude hos en statslig styrelse, og det var ret interessant, da vi ligesom satte økonomien op på den her måde, og benchmarket, så kunne vi se, at nogle af de opgaver, som blev løst af statens IT, blandt andet, som man jo egentlig tænker skulle være relativt effektivt, og skulle have sparet nogle penge, det faktisk havde, at der lå et relativt stort overhead på, og de egentlig ikke var så billige på nogle af de her ydelser. Og benchmarkingen viste så, at hvad kan man sige, der indikerede, at nogle af de opgaver, man før havde lavet, inden man lagde det over til statens IT, at de ikke ligesom var bortfaldet. Plus at der var en del koordination, der ligesom lå ovenpå. Så det gav en god diskussion af, om statens IT var det rigtige, selvom de som leverandør er billigst, eller om man skulle gå ind og kigge på de opgaver, man ligesom løste på toppen. Om enten man skulle bede statens IT om at lave det hele, eller om man nu fik alle de opgaver, som man egentlig havde bedt statens IT om at løse. Altså, hvorfor var det, at der lå så stort et overhead stadig på de her områder? Så jeg synes, det synes jeg i hvert fald i sådan en statslig offentlig kontekst var ret interessant, når man ligesom dykkede ned i det. Ja, vi benchmarker jo statens IT hvert år, netop for, at de kan, deres mål er jo at kunne følge med markedspriserne, og det er jo det, vi holder dem op imod hvert år, som de så kan gå ud og præsentere deres kunder om, hvor de er i forhold til markedspriserne. Og de er jo netop, de er jo i stand til faktisk at drive den effektivisering, der gør, at de følger trit og er lidt under markedspris. Fordi ellers kunne man også begynde at diskutere, det er godt nok ærgerligt, vi vil hellere finde en anden leverandør. Men det er jo, en ting er at få den service til den rigtige pris, så er der alt det overhead, som er et super godt eksempel på, at det er ikke nok bare at sikre en god aftale. Der kan også være omkostningerne forbundet med noget andet, som man ikke lige har taget højde for, bare fordi man har en god aftale. Ja, så driftsområdet er også rigtig vigtigt, og der, det er sådan lidt mere veludviklet lang metode, hvor vi går ind på markedspriserne og sammenligner med det. Fordi vi mener, det er det reelle alternativ, man har. Hvad kunne man købe det her for i markedet, hvis man sendte det i udbud? Og den model, der ligesom var før, når vi opgør omkostninger, den vi viste før den ramme, der har man jo både de interne omkostninger med, altså løn og de eksterne. Så det vil sige, at man får den samlede pris af, hvad det koster at for eksempel drifte serverne. Det er ikke kun, hvad du har købt server for. Det er faktisk den samme. Og det er jo faktisk den, du kan lægge ud og så sige, er der nogle andre, der vil source det her. Så det er den der sammenhæng, hvor man også siger, jamen, er det os, der skal gøre det, eller skal der være nogle andre? Og man har hele omkostningsbasen med. Så, og det er rigtigt. Man skal sørge for, at vi sammenligner æbler med æbler, ikke? Så der er jo også en udgift ved at have outsourcet, og det skal man jo tage med i billedet, når man bare ser på markedspriserne.
Ja, tiden går, og vi er 3/4 gennem agendaen, når vi er færdige med den her del. Men man kan sige, det har været en lidt tungere del. Nu kommer vi lige til et lidt mere, hvad kan man sige, implementerings-, løftestangsagtige ting. Og der har vi jo en masse eksempler. Vi kommer ikke til at gennemgå dem alle. Vi prøver lidt at dykke ned i nogle af dem. Med 23 minutter igen, så ville vi heller ikke kunne nå det. Men det var heller ikke planen, vil jeg så lige skynde mig at understrege. Jamen, når man så kigger på hvad man så kan gøre for at spare nogle penge, så vil jeg sige, en pointe, der ikke lige står her, men som måske er lige vigtigt at få med, det er tilbage til den ramme, vi havde før. Altså, det er vigtigt at forholde sig til at dele det op i, og det viser vi også om lidt, de opgaver, der bliver løst. Så at man ikke ligesom bare siger, at vi kan outsource, men hvad er det, vi skal outsource? Jamen, er det vedligeholden? Jamen, så er det ligesom én ting, eller er det din drift af din server, eller hvad er det, der skal outsources? Så det her med ligesom at gøre det konkret til den opgave, der skal løses, det tror jeg er en vigtig ting, og det er også den måde, vi gerne vil vise vores løftestinger på, så det ikke er helt generisk. Så tror jeg en pointe 2 her, hvor vi har forsøgt at reducere kompleksiteten så meget man nu kan, det er, at der er typisk 3, hvad skal man sige, nu har vi kaldt det brikker, men der er ligesom 3 håndtag, hvis man skal sådan totalt forsimple det, som man kan arbejde med inden for hver af de her aktiviteter. Den ene, det er mængden, altså hvor meget er det, vi skal have af det pågældende. Et eksempel, det kan være på sin udgift eller sin udviklingsportefølje. Skal vi have alle de systemer, eller alle de projekter, eller skal vi lave nogle færre? Det kan være en mængde, det kan jo også være på en server, hvor man siger, jamen, hvor mange server har vi egentlig behov for? Altså, det er right size. Kan vi se, om vi kan skrue lidt ned, eller kan vi lave en anden fordeling af de fordelinger, ikke? Ja. Og så kan man sige, så er der prisen, og det har vi jo talt rigtig meget om. Kan man få det lidt billigere? Det er jo den klassiske ting, man går ind og kigger på, det er, pris. Kan vi få en lidt bedre kontrakt på, eller en bedre aftale? Ja. Og så er der den sidste ting, og det er kvaliteten. Og kvalitet har igen lidt forskellige, billede, afhængig af, hvor det er, man er henne i IT-organisationen, hvad for en opgave man løser. Ja. En kvalitet, det kunne være, at man sat sit slagniveau ned, altså af oppetid, man accepterer en lavere oppetid. En anden kvalitet kunne være på sin storage, at man havde noget andet, en anden tier, altså tier 2 og 3, og en tredje, det kunne være, at man accepterede en længere ventetid i sin support. Så der er nogle forskellige begreber omkring det, men det er de her 3 ting, som egentlig de briller, vi plejer at tage på i sådan meget forsimplet forstand, når vi sådan kigger ned over det. Og så nogle opmærksomhedspunkter, inden vi hopper ned i det. På IT-området, fordi der er relativt meget, der er eksternt, og det er stort og komplekst, så er der faktisk ret mange af de her løftestinger, der kræver en investering, og det glemmer man nogle gange, når man igangsætter det. Det kræver tit, at man bruger lidt penge på det. Og at det tager noget tid at implementere de her, indfri gevinsterne. Ja, og det kræver nogle gange, at man opbygger nogle ting. Ikke? Så det er egentlig sådan de to pointer, eller 3 pointer, vi har, når man kigger ned på det. Ja, og desværre lige præcis de 2 opmærksomhedspunkter er jo lidt den der, jamen investeringen er i start, så det er virkelig en forøgelse af nogle omkostninger, mod en eller anden gevinst, som ikke kommer måske dagen efter, men kan være spredt ud over flere år, eller først blive indfriet et par år senere. Ikke? Og det er jo derfor, det kan være, vi forstår godt, det kan være en svær beslutning at gå i gang med sådan nogle der. Når vi... Jeg kan lige introducere, så kan du hoppe videre den. Men altså, vi har jo valgt at strukturere det ud fra den ramme, vi havde før. Og det første, ligesom vi også gjorde med benchmark, fordi vi synes, det er så vigtigt, at man forholder sig til, hvad det egentlig er, man går ned og kigger på. Og den første del her, det er jo den tværgående styring. Og så har vi så nogle lidt underliggende tværgående styringstemaer, kan man sige, som nok er lidt mere generiske. Endnu mere tværgående. Som jo et eller andet sted er relevant for i virkeligheden rigtig mange organisationer. Ja, så ud over IT-organisationen, kan man sige. Som er lidt mere generiske, ikke? Ja. Og der er mange forskellige løftestinger, men vi har forsøgt at tage nogle af dem med, vi synes var interessante, og typisk er nogle af dem, vi støder på, når vi arbejder inden for de her ting. Jeg ved ikke, om du vil tage en af... Jo, altså jeg synes ikke, lad os lade være med at læse dem alle sammen op. Ikke? Altså, der er jo lidt forskellige, så hvis vi nu bare tager udgangspunkt nogle gange, så kan vi også lige tage tabellens, hvordan man skal læse den igennem. Ikke? Så hvis vi nu tager det bare den øverste der, ikke? Altså, og det er
at man bliver mere konsolideret, man bliver mere professionaliseret i den her tværgående styring, og for eksempel leverandørstyring. Ikke? Vi har jo nævnt det lidt, men hvis man på en eller anden måde kan få en bedre proces i sin leverandørstyring, eventuelt få et bedre system til at holde styr på de her kontrakter, og altså, bare have adgang til de data, man vil have, få noget governance op omkring de her bliver styret. Alt det her, det er jo en ting, hvor man kan gå i gang med. Det vil jo ikke sådan påvirke prisen, men det vil påvirke mængden og kvaliteten af det område. Og man kan sige, en ting, jeg har i hvert fald set hos nogen, det er, at leverandørstyringen er spredt rigtig mange steder. Så der sidder en hel masse, der er systemforvaltere for eksempel, der hver gang de skal så en gang om året kigge på en kontrakt, så er det nærmest første og eneste gang, de gør det. Og det gør det enormt ineffektivt, hvis ikke du ligesom simpelthen får det optimeret. Så det er et eksempel på noget af det, hvor jeg i hvert fald synes, vi har stødt på det. Ja. Hvis vi tager den næste der. Jo, men jeg vil bare lige tage det, fordi så lige det vores sidste det der, så har vi givet det en Harvey Ball, som vi kalder det her med, hvor meget potentiale er der egentlig i de her. Og det er jo en illustration af, at den her er der jo et mindre potentiale i end nogle af de andre. Ikke? Så den her, den har vi mener generisk set, har den et lille potentiale, men og den er sådan semi-kompleks at implementere, fordi det der med at gå ind og ændre processer, og det tager noget tid, og det er ikke bare noget, hvor man lige siger, ja, lad os gøre det, og så er vi i gang. Vel? Og når man kigger på omkostningsbasen, så er det til den tværgående styring relativt lille. Ja. Så det. Men og de afledte effekter kan til gengæld også være. Så det kommer jo lidt an på situationen alt det her. Det er sådan en generisk betragtning. Ja. Hvis vi hopper ned, nu har vi skrevet 2'erne, nu synes jeg ikke, vi skal gennemgå dem alle sammen, men jeg synes, at det er i hvert fald interessant, synes jeg, hvis man, når man kigger på IT-organisationer, vi er jo gået meget ned i det og argumenteret for, at det er noget helt særligt, men at de nederste her, der synes jeg, at flere steder, jeg har været ude, der bør man også kigge på de lidt mere ting, altså, hvad skal vi sige, generelle ting, man kigger på, når man går ned i IT-organisationer. Eksempelvis, hvor er det IT-organisationen, altså hvilke lejemål har det? Det kan man godt kigge på, det bør man i hvert fald lige tjekke af. Man kan også kigge på sådan noget som lønstrategi. Der har vi i hvert fald et par steder nu oplevet, når vi så benchmarker med andre offentlige organisationer, at der har man i hvert fald valgt at betale nogle relativt høje lønninger til visse kategorier, og også nogle, der har været markant højere end egentlig markedet har efterspurgt. Vi har også omkring sådan noget som medarbejderniveauer, hvor man kan finde organisationer, hvor det står til kun er chefkonsulenter osv. Så det her med lige at i hvert fald lige kigge ned i det kan også være en del af sådan en øvelse her, selvom det er noget, man et eller andet sted også vil gøre i de fleste andre budgetanalyser. Så det er jo lidt et idékatalog til, sådan, hvis man kommer og så snakker besparelser, hvad er det for nogle områder, eller hvilke greb, løftestænger kunne man tage fat i? Og det er selvfølgelig ikke udtømmende det her, det er jo sådan lidt en generisk version, ikke? Og nogle af dem, vi bare typisk vil tage fat i eller overveje, ikke? Så er det udviklingsområdet. Og der synes jeg jo, at det er nok vigtigt, at man starter med lige at forholde sig til, hvad er det egentlig for en leverancemodel, man har. Har man en leverancemodel, hvor man har indsourcet det, som mange offentlige organisationer i mere eller mindre grad er begyndt at gøre, jamen så ved at arbejde agilt eller semi-agilt, jamen så vil man nogle gange have en række konsulenter, arme og ben, som man har hyret ind, og så vil en rate card analyse være et godt sted at tjekke ind. Og afhængig af, hvad for en rammeaftale med videre man anvender. Men om ikke andet en analyse af, om de kompetencer, man har, er på det rigtige niveau, som vi talte om før. Og det er jo sådan en meget lille implementeringskompleksitet, for det er bare at tage kontrakterne op, sammenligne det med, hvad burde så nogle koste, ikke? Eller hvad burde det være for nogle roller, altså hvor meget seniority burde de egentlig have i den der stilling. Lige præcis, og der kan altså være en del penge at spare på de her områder, hvis du har rigtig mange eksterne konsulenter. Ja, det bliver jo hurtigt meget, ikke? Jo. Ja, og så synes jeg sådan noget som, prioritering og udviklingsprojekterne. Altså, det er jo, jeg tror, der var en stor statslig institution for ikke så længe siden, der gik ind og reducerede sine udviklingsprojekter. Ja, det har vi hørt om. Så det synes jeg er et eksempel på, at man faktisk godt kan gøre. Det kan være lidt svært i politisk drevne organisationer, hvor der blandt andet lovgivning, der siger, hvad der skal ske og ting og sager. Så det er jo ikke bare som en privat virksomhed, men her er der i hvert fald nogle ting, man bør overveje, hvis man gerne vil reducere omkostningerne. Ja, og der kan man jo så sidde med de lidt større perspektiver og sige, jamen, så får man jo så også mindre udvikling, og så det er jo en prioritering i forhold til,
skal vi bruge den udvikling, at har den værdi? Men hvis man bliver stillet med det, at du skal finde de her penge allerede næste år, jamen så er det jo et nemt sted at starte, og så må man jo så finde de områder, der giver mest mening. Men det er jo også det, der lidt er unfair ved de her IT-besparelser. Det er ikke altid det med helikopterperspektivet, det bliver taget. Hvad får vi egentlig for de her penge? Vil det være et godt sted at spare eller ej? Altså, det er jo sådan lidt overladt til myndigheden selv at finde de der penge, og så sådan stadigvæk leve op til de forventninger, der er, ikke? Og så synes jeg, at femmeren er rigtig interessant også. Der ved jeg også, at jeg har hjulpet en del organisationer. Ja. Altså, nogle gange kommer vi til at betale dobbelt. Så de ændringer, der kommer i større udviklingsprojekter, det er måske især, når man har eksterne, altså i virkeligheden har lidt mere vandfaldsbaseret. Hvad er det egentlig, man har betalt for, og hvilke ændringer er det, man pludselig skal betale for igen? Ja. Den der går ned i detaljerne der, kan på store kontrakter også give en hel del penge, og det vil I har været med til i hvert fald et par steder at finde nogle penge der. Men det er det der med, men det tager noget tid at gå data igennem, og det er jo også det, som projektet også som regel holder styr på. Men tit, når de bliver så komplekse og store, så er der bare nogle ting, hvor man ikke lige får gået det her efter i sømne. Bliver der brugt lidt meget tid på det der, eller er det rimeligt? Ja. Og det kræver altså også nogle gange en erfaring fra noget andet, for at kunne sige, at det her er rimeligt eller ej. Altså det er svært at vurdere, sådan, hvis man ikke reelt har forståelse for lige det område, som de lige har en arbejdsopgave på der. Ja. Lad os gå videre til drift og vedligehold. Nu er lige bidt den over i 2, ikke? Men der er jo alle mulige ting, man kunne tage fat i, hvis man tager den her bedre håndtering af slutbrugerudstyr, ikke? Jamen altså, udleverer vi for meget, for mange PC'er, får vi dem tilbage, og får vi dem gjort klart i tide nok til den næste. Det er jo et sted, hvor du netop kan reducere mængden af slutbrugerudstyr. Det kræver selvfølgelig, at man får en proces for det, men det er jo sådan noget, hvor man kan gå ind og sige, det tror jeg faktisk, der kan vi egentlig godt finde noget forbedring. Og der vil jeg sige, at jeg var inde hos en IT-organisation for et par år siden, hvor at de understøttede en række andre offentlige myndigheder. Ja. Og der kan vi se, da vi sådan ligesom spurgte, hvor mange PC'er er der per medarbejder på forskellige steder, og der var ikke sådan en, hvor man betalte for sit forbrug. Det var ret overraskende, tror jeg, for dem, hvor stor forskel der var. Altså, det var nærmest den ene brugte næsten dobbelt så meget, som den, der brugte mindst. Hvor man tænkte, jamen, hvorfor skal de have 2 computere eller 2,1 computere derovre, hvor de skal knap have en det andet sted. Og altså, det var svært nok at finde data, ikke? Så der er helt klart sådan nogle steder at gå det igennem, og det kan blive mange penge. Men det er jo, og igen, det kræver jo, at der er mennesker, der har tid til at holde styr på det der, og det kræver, at ledelsen prioriterer, at det er noget, der skal gøre. Men med de her overvejelser kan man jo netop sige, at det her det er faktisk penge værd. Lad os gøre det. Vi skal sætte en til at få en bedre proces for det her. Ja. Og så synes jeg, infrastruktur, right-sizing infrastruktur og licensbehov, altså, det er jo i høj grad i hvert fald en del af det, hvad skal man sige, mængden her, ikke? Altså, og det er jo en del af det, I laver en hel del af. Altså. Ja, nu er det lige skjult bag os, men der er, altså, at gå ind og analysere det der på forskellige niveau, nu er der ikke lige sat krydser ved infrastruktur, det er sådan lidt unfair. Det er jo mængden, men man kan også snakke om right-sizing, kan jo også være på kvalitet. Ikke? Det kan jo også være, at vi gør det mindre, at vi sænker slagen, altså for oppetiden, og på den måde kan vi reducere mængden af fysiske server, der er bagved. Eller lignende. Og det sjove ved det er, at det vil i virkeligheden også gøre noget ved dit licensbehov, når du right-sizer din infrastruktur, fordi alle de OS'er, du har på din server, jamen de vil jo sådan set også blive sparet væk, lige så snart du begynder at have færre server. Og jeg synes, at det jeg i hvert fald har oplevet nogle gange, det er, hvad skal man sige, den manglende forståelse, der er mellem økonomifolkene og den store faglige stolthed, der er hos IT-folkene på især nogle af de her ting. Ja. Det her med, at nogle gange så bliver man det rigtig gerne, og man synes, det er spændende og så videre nede i infrastruktur. Og så får man købt det rigtige grej og det fede grej. Ja. Men det er måske lidt dyrere, og måske egentlig også lidt, altså det er måske ikke det behov, kunderne og brugerne har. Nej. Men det er meget svært at forstå, hvad til 2 og 3 er, og om det skal være på tape, eller hvad det er, vi arbejder disk. Ja. Og det gør det pludselig meget svært at kommunikere og have den diskussion om prioriteringer. Ja. Så når man nogle gange åbner dernede, så finder man ud af, at der er købt en kvalitet,
som egentlig slet ikke modsvarer det behov, der er. Og det har gjort det dyrt. Så det synes jeg i hvert fald er en af de ting, man også... Ja, det der med at have den diskussion af, hvad er det for en kvalitet, vi skal have, når vi køber. Det kan også være, at man har en eller anden bestillingsseddel til et projekt, så jeg skal lige have den der type, det skal være højeste kvalitet, fordi det er mit projekt, så det synes jeg er fedt. Der kan man altså godt gå ned, når man går ned og åbner låget, og så kan man egentlig have en god diskussion af, om ikke man kunne skrue lidt ned for mængde og kvalitet på de ting. Ja. Nu er ikke så meget tid tilbage. Nej, lad os gå videre. Skal vi lige vende en af dem her? Ja, jeg synes sådan, nogle af kontrakterne her selvfølgelig, tænker jeg næsten er afgørende, ikke? Jo. Og så kan man sige, så er der selvfølgelig i det offentlige, at det der med genforhandling og sådan noget, er jo sådan, det er jo der er nogle rammer for, hvordan det kan lade sig gøre, men der er jo også, der er jo mulighed for at genforhandle, eller i hvert fald når man kan overveje det ved at forlænge en aftale eller ej, ja, det kan man jo så begynde at overveje, om man skal det, eller om man i virkeligheden kan forhandle lidt bedre kvalitet i den sidste del af den her udbudsperiode der. Det er helt noget mere lavpraktisk, men heller ikke nemt. Altså, hvis man kan automatisere drift- og supportorganisationen, er der nogle værktøjer, der kan gøre, at de kan... At noget mere self-service, for eksempel, eller at der ikke længere er en walk-in-skranke, eller altså sådan nogle ting kan også have ret store besparelser med sig, fordi man får bedre styr på, og hvad man egentlig skal kunne i servicedesken, men også bare, at man i virkeligheden kan spare nogle ressourcer, eller løse flere ticket per medarbejder, ikke? Og 10'eren dernede, konsolidering og afvikling af systemer og applikationer. Den synes jeg også, vi i hvert fald ser nogle gange. For det første, nogle gange har folk svært ved at overblik over, hvad er det egentlig for nogle applikationer, man har. Ja. Og når man har det overblik, finder man også ud af, at nogle gange, at man egentlig har betalt for Power BI hos Statens IT, eller fået det noget gratis, men at man så alligevel har købt en række andre tilsvarende visualiseringsværktøjer, hvor man i hvert fald godt kan have en dialog af, om man behøver at have flere af de samme værktøjer, kan man sige. Ikke? Ja, og nogle gange er det blevet købt ind uden at et overblik, ikke? Så der er nogen, der har købt noget, som nogle andre egentlig i forvejen havde licensieret. Vi har jo også set kontrakter i det offentlige, hvor man i virkeligheden har betalt for support 3 gange af de samme ting, fordi man købte det med det ene sted, og så dækkede det alle brugere, men det havde man også købt i en anden afdeling. Og det er jo fair nok, det sker jo, fordi man mangler det der samlede, og det har man jo ikke, før man prioriterer at have det der overblik. Ja, så når vi til den sidste del, som heldigvis også er den korteste del, så det passer jo sådan set meget godt. Ja, og vi har egentlig prøvet at gøre det meget kort, og så vil vi hellere sætte nogle ord på, men når man skal implementere, så er det vigtigt, at man laver en plan for det, fordi det er stort og komplekst at få mange af de her elementer realiseret. Ja, prioriteret, ikke? Altså, fordi der er mange løftestænger, der er mange steder, man kan gå i gang med. Hvilke nogen tror vi på? Hvad kan vi se, der er et behov for? Ikke? Altså, især hvis man står med en analyse af det, ikke? En benchmark, der siger, at det er de her områder, som vi ser et kæmpe potentiale i, og det er især måske automatiseringen her, der kunne hjælpe. Altså, og så siger man, og vi bliver nødt til at gøre det her, før vi gør det her, for der er meget af det, der også ligesom er nødvendigt, for at de andre ting kan lade sig gøre, eller i hvert fald er klogere gjort, før man går i gang med andre implementeringer. Og så synes jeg, nummer 2, det er nok en af mine egne kæpheste. Nu har jeg lavet en del budgetanalyser på begge sider, da jeg selv var i staten. Og jeg synes det her med, at man er meget bevidst om, at man har de rigtige, nu har vi skrevet kapabiliteter, det er konsulentord, synes jeg, men basalt set handler det om, altså er man i stand til at drive den gevinst hjem. Og jeg har et eller andet idé om, at nogle gange, så vil folk jo gerne det rigtige. Så hvis de havde kunnet genforhandle den kontrakt bedre, så havde de nok gjort det. Ja, klart. Så det er nok en indikation på, at det ikke bare er dårlig vilje, men fordi der simpelthen mangler nogle kompetencer, nogle medarbejdere, nogle processer omkring det. Eller tid, ikke? Altså, det er også noget med, hvor mange mennesker der er til opgaven, ikke? Altså, så man skal være meget bevidst om, at hvis du gerne vil automatisere din support, at du så har de kompetencer til det, fordi ellers er det fint nok, at du skriver ind, at du vil spare 10 millioner, men hvis ikke du har gjort det før, eller erfaring med det, og ikke sætter ind, at du skal have nogen til at gøre det, men så får du det aldrig gjort. Så det her med at sørge for at tænke over, hvad er det, der skal til, for at det kan lade sig gøre, og så få det bygget op.
Og så den sidste, det er jo sådan en implementeringsorganisation, altså hold fast, og det er jo måske, man går også skrevet ledelse. Ja. Men rigtig meget af det her, det er jo, det er jo ting, der skal ske, og det betyder, at du bliver nødt til at have et fast tryk på det her i en periode, og have nogen, der ligesom er dedikeret til at drive det igennem. Ellers så har det med ligesom at falde ud, kan man sige. Ikke? Ja, altså så fokus fra ledelsen i virkeligheden. Og det kan være det sådan nemt i starten, men fokus hele vejen igennem implementeringsprocessen. Ikke? Ja. Og en ting er fokus, noget andet er ligesom overblik og en måde at holde styr på, følge op på, hvad var det, målet var, hvad er gevinsten, er vi nået derhen, er der grund til det, vi skal revurdere målsætningen, og alt det der. Jeg synes jo faktisk, at det er noget af det vigtigste, altså fordi alle de andre ting, vi har talt om, det er jo fint at finde tal, men det er rigtigt, det er jo her, hvor det sker, og det synes jeg nogle gange er underprioriteret. Og også, jeg tror også, det er klassisk, at så er der kommet en idé, vi skal gøre det der, og så forsvinder attention fra det, men man forventer ligesom, at det stadig bliver gjort, men hvor lige pludselig bliver der også bestilt 3 andre ting af de samme folk, så det ender med, at nej, det bliver bare udskudt, eller det står på en eller anden lang liste af aktiviteter eller initiativer, man har, men der er jo ikke reelt afsat tid til det. Nej, jeg tror virkelig også, den her implementeringsorganisation og plan, at det er vigtigt, at den er afstemt med de ledere, som efterfølgende får ansvar. Så altså, hvis ikke de kan se sig i det, så kommer det nok heller ikke til at ske. Så inddragelse af ledelsen, men også de chefer og medarbejdere, der bagefter skal realisere det. At det ikke er totalt topstyret, men at der er den her forankring. Ja, og opbakning generelt. Ikke? Altså, at man ligesom har vilje til, at det er det, der skal ske hele vejen igennem implementeringen. Ikke? Jeg tror, at tiden er gået, Dan. Jamen, det passer jo meget godt med sidste slide. Ja. Meget velkommen til at tage fat i os sidenhen. I har trods alt både min og Masses e-mailadresser, og ellers så kan I også bare henvende jer generelt. Ja. I må gerne skrive, om det var noget værd i kommentarfeltet, eller om I synes, om I fik noget ud af det herinde i smutter af. Så tak for i dag. Ja, tak for jeres tid.